Linka Group består af 3 virksomheder, som har mere end 40 års international erfaring med energianlæg. Primært baseret på bæredygtig biomasse og restaffald. Linka Group er svenske Jernforsen, danske Weiss og Linka Energy. Biomasse er en CO2-neutral energikilde med mange muligheder. For eksempel halm, flis og træpiller. Eller mere eksotiske brændsler som olivensten, kaffeskaller og meget mere. Der er uanede muligheder, som samtidig er bæredygtigt, når man anvender restaffald fra lokalområdet som brændsel. Vi er med til at passe på vores jord. Des flere bæredygtige energianlæg vi kan levere, des mere fossil brændsel kan vi hjælpe med at fortrænge. Det er en meget væsentlig del af det, der giver mening for os hver dag. Vi har også et stort fokus på en bæredygtig produktion, for det er vigtigt for os at tænke hele vejen rundt. Vi har derfor investeret i at blive både kvalitets- og miljøcertificeret, for det er vigtigt for os, at vi hver dag gør vores produkter bedre og gør vores arbejde lidt bedre af hensyn til miljøet, til kunderne og til os selv. ILEM er et stort reservedelslager, som sikrer en kort leveringstid. Og disse reservedele monteres enten af kunden selv eller af en servicemedarbejder, som kender anlægget. Udover produktion i ILEM har gruppen konstruktører her, som designer anlæggene. Alle anlæg bliver tilpasset den enkelte kundes ønsker og behov. Det, der har været rigtig godt ved Linka, det er, at det er nogle sindssygt dygtige montører, der kommer ud. De er eksperter i det, de har med at gøre. Linka har ligget inde med alle reservedelene. Stort set monterer alting selv. Så det er også ret servicevenligt. Der er ikke ret meget vedligeholdelse på det. Det er forholdsvis hurtigt. Det betyder rigtig meget i min dagligdag, hvor jeg passer den her store bedrift. I Lennemarke på Møn blev der i 2019 opført et nyt fjernvarmeværk, som sender varme ud til ca. 350 husstande. Grunden til, at vi valgte Linka, var, at vi kunne spare mandetimer, og at vi kunne få leveret anlæg på det tidspunkt, vi ønskede det, med hurtig levering, og så også, at prisen var god. Vi er rigtig glade for anlæg, fordi det selv kan starte og stoppe, uden at vi skal sætte og overvåge det. Og så er det også meget tilfredsstillende, at vi kan overholde miljøkravene i forhold til emissioner og kondensat. Vi har været rigtig godt tilfreds med samarbejdet i projektfasen og opstartsfasen, og så også efterfølgende. I Sverige findes der forskellige fjernvarmeværker og savværker, som har et energianlæg fra Linka Group. Vi har genom åren levererat anläggningar från 2 megawatt till 20 megawatt. Genom våra kunniga och erfarna medarbetare och tillsammans med externa experter utvecklar vi ständigt våra produkter, allt för att ge kunderna marknadens bästa anläggning. Vi leder alla steg i ett projekt med egen personal för att säkerställa att kunden får det bästa, en Jernforsen-anläggning. På ett sågverk är det naturligt att använda restprodukterna som bränsle. Inmatningen kan ske på olika sätt. Här hos Vida i Alvesta matas bränslet in i ugnen med en hydraulisk inmatning. Træet fra savværkerne i Sverige ender blandt andet hos de danske tømmerhandlere. Linka Group har en yderst kompetent serviceorganisation, som står til rådighed for kunderne hele døgnet. Det giver en høj driftssikkerhed. Alle anlæg kan også fjernstyres, hvilket giver maksimal fleksibilitet og mulighed for, at Linka Group kan hjælpe til en hurtig troubleshooting. Vores teknologi er state of art, og med et af branchens bredeste produktsortimenter tilbyder vi energianlæg til alle professionelle formål. Til landbrugsbedrifter, procesvarme til industrien og anlæg til fjernvarmeværker. Vi leverer kombinationsanlæg med biomassekedel og varmepumpe, fordi fremtiden kræver mere fleksibilitet i både brændselsvalg og energikilde. Derfor ved jeg, at vi også kan finde en løsning, der passer til dig. De avancerede teknologier gør Linka Group til en af verdens førende leverandører af energisystemer. Tilsammen har Linka Group mere end 5.000 anlæg fordelt i hele verden.